Men man vælger ligesom 3 uger ad gangen et forløb, som er, altså hvor rammen er sat af en lærer. Og rammen er ret bred. Det kan være alt muligt. Det kan være en følelse, der er temaet, eller en genre, eller en idé, vi har fået. Det kan være, det handler om aliens, eller lyrik, eller drama, eller forelskelse måske. Og så melder man sig på det der forløb, og så skriver man i 3 uger og læser. Måske inden for det tema, måske springer det i luften og bliver noget helt andet. Den her tekst, som jeg gerne vil læse op, den hedder Familieferie. Vandretur i Wales, det regner så meget, selv vores underbukser bliver våde, vi tager skoene af. På forlort og mudder mellem tæerne, alt er grønt. Regnen fodrer bjerget. En fortovscafé i Malaga, solen udnatter ikke fars arme. De er i evig bevægelse, når han socialiserer. Han drikker cola til jeg får hjernefrys. Jeg lytter stort til, forstår godt, hvad far siger, fordi han snakker spansk på helt samme måde, som han snakker dansk. En bazar i Marrakesh, mine sanser er på overarbejde. Manden i butikken vil have 15 kroner for et mavedanserkostyme. Mor vil kun give 10. Det er en principsag, så til fastelavn er jeg punker. Charterhotel på Gran Canaria. Fremmede håndklæder optager alle liggestolene. Far insisterer på at fjerne dem, et anarkistisk initiativ. Hen ad eftermiddagen, Oliver rammer fliserne med et klask. En stor tysk mand har med sin nøgne krop generobret tabt territorie. Vandrefærge i Spanien. Freja falder fra en svævebane. Hun brækker sin arm. Dagen efter går vi kun 10 kilometer. Freja og jeg er 9. Oliver er lige blevet 11. Brækket barnearm, robuste barneben. En ø i Thailand. Mor og jeg tager på stranden, før de andre vågner. Vi drikker smoothies og leger i vandkanten. Mor er krokodille, mor og jeg er krokodillebarn. Vi behøver kun lege, at vi er krokodiller, fordi resten har vi altid været. På vej over Atlanten i sejlbåd, selvdrevne nedbryder alt. Fars underbukser er et stort hul, vi døber dem O-strengen. Morsomt. Udover det skændes vi lidt. Keder os en del. Kørefærge i Nordengland. Vi bruger hele dagen i en hvid lavet Kia. Mor og far indhenter et godt tilbud på et alt for fint spa-hotel. Vi føler os lidt malplaceret. Oliver bliver skældt ud på engelsk for at tisse i fællesbadet. Landevejsrestaurant i Marokko, der bor duer i gardinerne. Toilettet er et hul i jorden med plads til fødder på hver sin side. Den bedste tagine, mor og far nogensinde har smagt, med lam og dadler og appelsin. De er suckers for autenticitet. Jeg hedder Peter. Jeg har også taget lidt noget med. Spiller kort. Frustrationen af et boblebad har koldt, og min krop ryster som et instrument. Bevæger sig fra en aktivitet til en anden. Bader sig i tiden og tænker lidt på døden. Hvis man orker, kan man høre ting, for eksempel fuglene eller bækken. Men for eksempel skyerne, dem kan man ikke høre. De er bare på himlen og ligner en krakeleret jord. Og jeg ligner bare alle andre end mig selv. Mit hoved har ikke gjort ondt i lang tid. Spiser panodiler for at finde hen til det der sløve sygdomssted i min hjerne. Den lille hule, hvor jeg kan revolutionere verden og hvile lidt. Sætter mig alene i den. De 10 meter herfra og der til de mine, og det mener jeg dybt seriøst. Næste morgen var som morgener er. Jeg stod op og passede på mig selv. Varmen udenfor er et stik i min krop. Mit tøj er beskidt, og jeg orker ikke. Men døren åbner, og udenfor er verden. Juhu, verden. Vennerne siger, jeg har søvn i øjnene. Jeg fjerner det som tandpasta rester på et spejl. Ligger mig ned på et stykke tilfældigt græs. Min krop sørger for mig og min respiration. Jeg siger tak krop og trækker vejret, går i brusen. Folk køber de mærkeligste kombus. Mig, jeg skal bare have blandt selv, slik hyldeblomstsaft og cookies og tobak og frysepizza. Savner min hund og andre hunde lidt lige nu, de er så dumme og fraværende.
Der er kommet små blomster overalt udenfor, tænker fint. Hører bilerne sus forbi som den luft, der laver lyden. Har ikke en sammenligning, der troede lige. Jeg lægger mig i en sofa, der er min, fordi jeg engang købte den. Ser Flow TV uden snacks, kedsomheden af en lille ven, der siger, at jeg skal tage mig sammen. Pollenet af små myg, der flyver ind, så jeg nyser hele tiden og ikke engang allergisk. Jeg tænker på dinosaurer, hvordan de bare gik rundt, og nu går jeg bare rundt og går ind i en kiosk for at købe en random monster, jeg aldrig har smagt, og andre ting, jeg er en gatekeeper. Så sætter jeg mig på en bænk og indtager det nu min krop, min lille arbejderslave aftenen lang som en limousine. Over mig chiller månen med sine venner, jeg overvejer at græde lidt. I dag er i dag, fordi i går var i går. Spiser vindruer, magter ikke solcreme, bukker hovedet under en lavt hængende gren. Ser på mine fødder og siger hej fødder. I går dyppede jeg i en bæk og reset os. Nu løber kattene rundt som små tiger. Det er så cute, vi bare har små tiger, man kan kæle med. Evolutionsteorien, buhu. Lå og så på dig som et overvågningskamera, læste hjertesweeten, selv frygten for døden af en konstruktion. Og det er grineren, du vender dig lige der, ligger der som et mormysterie, coincidence, I think not. Lysten var tegn med kridt i regnbuefarver, lysten var tramp dig i ansigtet. Nu er du nok et andet sted, fordi tiden også er et andet sted. Jeg ligger mig på min seng som et lag. Konklusionen har haft den mest kogeren dag. Jeg vågnede, og en modstandsgruppe var flyttet ind i min hjerne, kastede syre efter dem og blev træt. Tog en lur, men luren kogte bare dagen videre. Nu er mit liv kortere, og nu er det kortere igen. Jeg spiser Haribo og drikker sauce i noget, der minder om en aften. Hej, jeg hedder Storm. Den her teksten hedder Min svenske prinsesse. Jeg venter på hende igen. Jeg kender hendes piercing. Jeg ved, hvordan strobelyset rammer den. Hvordan den glimter fra hendes øjenbryn til at danse. Mig. Vil du tage den dans? Hende. Der findes inget andet end du i min sten valgt. Mig. What? Jeg kunne svære, at hun snakkede dansk på den video, jeg så af hende på Instagram. Mig. Prater du svensker? Hende. Kender jeg dig? Det var et spørgsmål, jeg ikke kunne svare på. For det gjorde jeg. Jeg kendte hende og hendes veninder. Jeg kunne genkende dem på Instagram, når jeg cyklede frem og tilbage nær Brogade, mens de sad på Minas. Rosemarie, Mercedes og Rosemarie med det sorte hår og de stumpede ben. Og hendes eks Kashmir, jeg fandt på de 1 år gamle Instagram stories, som jeg oftere og oftere var begyndt at støde ind i. Han fik slået fortænderne ud med en vodkaflaske nogle måneder tilbage, og har beholdt hullet i hans smil som et statement, vil jeg gætte på. Noget i stil med, jeg er fucking voldsparat, eller jeg er ligeglad med, hvordan jeg ser ud. Men det er han jo ikke, når han er så statement-fixeret. Jeg vidste, jeg ville behandle hende bedre end ham. I'm gonna treat you right, sang jeg ned i min skærm. Hvor hun på hendes nyeste opslag skød læberne frem i et postironisk stockface. Så smukt. Lea. Okay, den har ikke noget navn. Og himlen var lilla den aften. Åbnede sig op. Jeg lå i barnets stilling. Sov bare lidt. På den jordslåede sofa. I sommerhuset. På moderens bare bryst. Faldt hurtigt i søvn den nat. Tog sin første skridt den nat. Sagde sin første ord den nat. I det jeg forsvandt væk. Og himlen var lilla den aften, åbnede sig op. Det buldrede og bragede, ingen regn. Det var Sankt Hans den aften, de udstødte kvinders aften.
Heksene længes efter at bryde op med patriarkatet, at bryde op med fortiden. De mennesker, som brændte dem på bålet, hensynsløst. Og de mennesker, som bare så på. Og de mennesker, som stadig brænder stofhekser af, blindt. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvis jeg levede i den tid. Måske ville de brænde mig på bålet. Vi spiste gammeldags isvafler på målen. Bare tær og sand på målen. Vi fuldender hinanden. Mærker hinanden på afstand. Det er noget, du har fortalt mig. De blik, jeg sagde ja. Rutineret. Og du havde guf i hele ansigtet, og du så cute ud. Heksene kom tættere på, viskede mig i ørerne. Sæt os fri. Hvordan sætter man fortiden fri? Hvordan sætter man undertrykkelsen fri? Hvordan sætter man traumerne fri? Jeg er blot en lille fynbo. Lad os brænde patriarkatet. Min smukkeste dele tager de fra mig, sætter mig sammen som mosaik. I et vindue vil min dele skinne i sollys. Vi havde sådan et mosaikvindue i mit barndomshjem. Det var lidt ligesom de glasmalerier, man ser i kirker. Dem med ikoner. Mine forældre tog det ned igen. Måske var det for uhyggeligt. Måske talte ikonerne til min mor om natten. Ligesom heksene er begyndt at tale til mig om natten. Det var et gammelt hus. Mentalt lever jeg i momenter, der ikke længere eksisterer. Jeg limer de grimmeste af mine dele sammen. Finder glasskår. Smelter dem om til vand. Til en å, hvor jeg kan drive med. Hvis nu jeg går hen og som bliver træt af at bare drive med, kan jeg sætte mig i vandkanten, dyppe min tær, plukke en mælkebøtte, sætte den i håret. Undskyld bierne, jeg tog deres blomst, men altså nu er den min. Hvis hun var her, vil hun måske også plukke en lille blomst. En mælkebøtte. Sæt den i håret, sige mælkebøtte. Klappe i sine hænder. Jeg vil klappe med. Sige, dit første ord for mig var mælkebøtte. Tak. Ja. Hej, jeg hedder Boa. Jeg har en lille tekst med, der hedder Under kuplen. Fik en frisk idé i dag. Jeg tog at cykle. Blev forbløffet, fordi jeg plejer at være anemisk i det. Men i dag var jeg livlig. Og under kuplen stod træerne som løver. Mankerne blafrede i vinden, som om de levede. På andre tidspunkter lignede de bare brikker. Sat ned i en kæmpe Lego-verden. En stor hånd i himlen griber ned. Jeg racede så hurtigt jeg kunne ned til den store kyst, hvor saltet kan bære en, og hvor vandet ikke er varmt nok endnu til at kunne smage som tårer. Hvis vandet var mælk, kunne jeg måske blive næsten helt dækket. Koldt vand i baghovedet gør mig frisk. Kun hvis jeg måske var tæt på at drukne, kunne jeg derefter grine højlydt. Kun hvis jeg var ved at styrte på vej ned mod den store kyst, ville jeg måske tage af med hænderne og skrabe et eller andet af, der ikke kan tjenes tilbage.